du måske din familie eller nogle af dine venner, som har kedet sig rigtig, rigtig meget i SUS? Som måske dem her. Kom her, skat. Se de smukke fugle. De er kedelige, mor. Jeg vil have lige. Det kan du ikke få her. Jeg vil lige være her noget at spise. Jeg er dyrdyg. Hvad er det? Det er en rigtig sund kik. Det var virkelig nogen, som virkelig kedede sig. Især bare. Hvis I prøver at kigge med herovre på den anden side, hvor de var i Vestkysten Park og havde rigtig, rigtig meget sjov. Det her er en sjov park! Ja, det er rigtig godt. Tak for min gode fodbold! Prøv at se, smukke fugle. Hvad er det?